Hvis I går herind, så prøv at sætte den her lim her, og den her lille tus. Så giver I det i hånden til ham der. Putter I ned i, gågade. Og så går I så ind på den der skraldestation. Så tager I så ham op. Jeg tror lige, og så går vi simpelthen herind og tager den der. Undskyld, vi prøver bare en anden en. Okay, herinde der skulle du gerne finde en basket. Den der. Ups. Den skal ikke op i skralderen. Godt. Og basketen her giver vi så til hende. Så går man ind i den der lange hus der. Og så skal vi så have den der vokal her. Og den giver vi hende også. Så går vi så ind på den der kat der. Genbrugspladsen, eller hvad filmen kalder det. Okay, nu har hun det så heller ikke med. Ej, okay, det var ikke hende. Og vi prøver lige en gang til. Først tager vi dem helt væk. Se. Først tager vi dem helt væk. Nej. Men den ene Nå, men vi fik det den der. Det er meget sødt nok. Okay, nu går vi over til posthuset. For vi skulle finde nogle ting. Vi skulle gerne have noget gratis der. Gaver hver fredag. Hej. Wait. Hej. Hej. Den må gerne ligge på pladen. Sådan der. Ja. Nu skal vi bare hente det gule pakke lige ind foran døren. Måske der er faktisk noget. Wow, en telefon. Og briller. Ej, wow. Ej, de kan nok. Måske skulle jeg prøve. Hey, du må ikke være derinde. Undskyld, det var ikke med vilje. Der stod bare, at man gerne må være derinde. Hvor står det? Det sagde. Der var bare nogle af mine veninder, de har sagt, at man gerne må være herinde. Det må du virkelig undskylde. Ud! Kom så ud! Jamen, det her det er faktisk også min pakke. Det er min veninde, der har glemt den, så... Ud! Gå nu bare ud! Tag den med! Okay, sorry. Det er jo godt nok utroligt, at de kan blive så sure og være så sure. Ja. Piger, jeg er hjemme. Elvira! Elvira. Wow. Hej, babe. Hej. Er det nu galt? Ja.
Eller, nej. Hvad? Intet. Nå, jeg får den her pakke, vi skal åbne. Åbn den. En støvsuger. Ja, den er vel okay. Den skal nok derind. Og en hel masse telefoner og en task. Det skal være hendes, og det skal være hendes. Og det er hendes task. Den står bare derinde. Ja. Kom, vi skal også ud sove nu. Eller nej, vi skal lige sidde her, indtil det bliver aften. Det er godt nok en mega pæn solnedgang. Wow. Sådan der. Nu gik det altså ikke mere. Nej. Hvad så? Jeg kan bare ikke sove. Prøv at ligge dig ned. Ja. Og prøv at lukke øjnene. Ja. Det kan jeg ikke. Gør det. Fint. Undskyld. Det er okay. Jeg prøver også lige. Wow. Hvis han kunne, så kan jeg jo også.